Der er jo ingen tvivl om, at det var på grund af det her forløb, jeg har været i job i de sidste 10 måneder. Jeg er blevet bedre til at italesætte mine kompetencer. Jeg har også fået et indblik i, hvordan jeg søger bedre i det private. Jeg føler, at forløbet har forbedret mine fremtidsmuligheder i form af, at jeg selvfølgelig kan styrke mit CV med nogle kompetencer. Derudover så bliver jeg også bekræftet i, at de ting, jeg har lært på mit studie, er noget, jeg kan bruge. Mit navn er Søren Hjort. Jeg er 30 år gammel, og jeg har en uddannelse inden for erhvervsøkonomi, men besluttede mig så for, at jeg gerne vil arbejde med fodbold. Mit navn det er Anders. Jeg er 28 år og uddannet statskundskaber fra Aarhus Universitet. Nu har jeg i den her omgang været arbejdsløs i nu en 7-8 måneder. Jeg manglede noget motivation. Jeg manglede noget til lige at sparke mig i gang. Jeg hedder Jonas. Jeg har en professionsbachelor inden for e-handel. Jeg har meget svært ved at finde job. Jeg føler, der er rigtig mange om budet, og kunne godt bruge at styrke mit CV. Den kompetence med at ringe ud, synes jeg virkelig har været brugbar, og også noget, som jeg stadigvæk gør brug af. Det er jo et forløb, hvor man er i praktik 2 gange ved 2 forskellige steder. Jeg var så kun 1 sted 2 gange, og jeg fik jo så heldigvis et job ved det sted efter. Jeg skal i praktik i Ikast-Brande Kommune, hvor jeg skal sidde med noget udvikling i forhold til noget velfærdsteknologisk indsats, og det glæder mig helt vildt meget til. Jeg synes i hvert fald helt klart, at det har hjulpet mig med at få noget mere motivation og komme i gang og holde flaget højt, hvilket kan være svært, når man er ledig i lidt længere periode. Det at være ude i foreningen, det har gjort, at jeg har fået lov at prøve mine kompetencer i dag. Nogle af de ting, jeg har lært på studiet, har jeg haft mulighed for at bruge i praksis. Jeg vil anbefale forløbet til dem, der mangler noget motivation, noget viden til om ens egne evner, hvordan man italesætter det samme, og dem, der har brug for de muligheder, der ligger i praktikken. Det er et intensivt forløb. Plus jeg synes også, at du får nogle værktøjer, du helt klart kan tage med dig i bagagen til, når du fremadrettet skal søge dine jobs. Så det vil jeg helt sikkert anbefale.